klorsmiddel, der blandt andet bruges som rengøringsmiddel og til at afblege tøj. Måden, hvormed klorin fremstilles, er ved at lede diklor gennem en natriumhydroxidopløsning, hvorved der dannes hypokloridioner og kloridioner. Formålet med forsøget er at påvise mængden af diklor i klorin. Først fortynder vi klorinopløsningen med ionbyttet vand. Da vi benytter en magnetomrører til den senere titrering, og det er det derfor praktisk at arbejde med en større volumen, hvor i klorinen indgår. Vi tilføjer derfor 5 ml klorin til 245 ml ionbyttet vand, så vi får et forhold, der hedder 1:50. Af denne blanding udtager vi 2 gange 10 ml vandklorinopløsning i 2 koniske kolber. Vi klargør buretter ved at fylde dem op med natriumthiosulfat. Vi tilsætter lige under 1 gram kaliumjodid og hælder 5 ml svovlsyre i hver blanding. Vi noterer, at farven bliver kraftigt gul. Når kaliumjodid blandes med klorinblandingen, omdannes diklor til klorid, og samtidig omdannes jodid til triiodid. Dette er praktisk, da triiodid har en stærk gullig farve. Svovlsyren kommer vi i blandingen for igen at omdanne den dannede klorid til diklor, for at gendanne forhold mellem triiodid og diklor. Nu foretager vi en redukstitrering, hvor vi titrerer vores væske med natriumthiosulfat, således at den gullige farve bliver klar og gennemsigtig, fordi triiodid bliver dannet til iodid, i takt med at vi propper mere natriumthiosulfat i væsken. Inden væsken igen er blevet helt gennemsigtig, tilsættes et par dråber stivelse for at påvise tilstedeværelsen af triiodid, således at væsken bliver mørkelilla. Til sidst i titreringen tilsættes et par dråber af natriumthiosulfaten for at gøre væsken helt gennemsigtig igen. Med de anførte mængder kan vi nu udregne mængden af diklor i klorin. Formålet med forsøget er at fremstille halogener og undersøge deres indbyrdes styrke som oxidationsmidler. Forsøget er opdelt i 2 dele. I første del tilsætter vi i stinkskab nogle få krystaller diod til et reagensglas. Herefter tilsætter vi ca. 1 ml ionbyttet vand samt 1 ml heptan. Glasset rystes, og vi noterer en lilla farve øverst og en klar gennemsigtig blanding nederst. Den lilla farve er diodets egen farve. Diod opløses ikke i vand, da diod er upolært og vand er polært, men diod opløses fint i heptan, da begge stoffer er upolære. Nu hælder vi 1 ml brunvand til et reagensglas og tilfører nogle få dråber kaliumjodid. Vi noterer, at det gule brunvand bliver brunt. Det skyldes dannelsen af diod.
Til sidst tilfører vi 1 ml heptan til blandingen, sætter prop på og ryster den. Vi noterer en lilla fase øverst og en gul nedenfor. Herved har vi påvist jodid i den øverste fase og bromid i den nederste. I anden del klipper vi enden af en indgangspipette, som vi bruger som et mini-reagensglas. Vi placerer reagensglasset i midten af en petriskål og sikrer også, at reagensglasset er tilpas lavt til, at petriskålen kan lukkes. Rundt om reagensglasset nede i petriskålen tilføjer vi nu 2 dråber af henholdsvis natriumklorid, natriumbromid og kaliumjodid, så de 3 dråbeblandinger danner en trekant rundt om reagensglasset. Nu tilføjer vi 3 dråber klorin og herefter 5 dråber saltsyre i reagensglasset og sætter hurtigt låg på petriskålen. Vi noterer, at kaliumjodid bliver brungulligt og natriumbromid bliver en smule gulligt. Der sker ikke yderligere farveændringer med natriumklorid. I reagensglasset bliver klorinsaltsyreopløsning også en lille smule gullig, og der udvikles bobler og gas. Gassen er diklor, som reagerer med de forskellige dråbeblandinger. Via farveændringen og styrken af farven i de 3 forskellige dråbeblandinger kan vi konkludere, at jod er bedst til at oxidere, dernæst brun og til sidst klor.